Ja, ja. Så er det spændende, om vi kan høre det. Vi ser. Find nogle gode ben at stå på. Og lige løsne op i knæene her. Bare lige mærke, at de er løse. Og så prøv at overstrække dem, så du virkelig står meget ubehageligt og mærke, hvad der sker i din krop. Og så bare lige løsne dem og mærke, hvad der sker i den bagerste del af din ryg. Ryggen bliver lang og lige, når du løsner i knæene. Du stritter igennem, når du overstrækker knæene. Det gør vi nogle gange. Du overstrækker. Yes. Og så løsner du. Der, kan man? Igen. Det er meget tydeligt, ikke? Og så løsner du. Super. Og en sidste gang. Stræk igennem. Og løsne. Yes. Så har du den. Du har din lange ryg hernede, der går ned til dit hæleben. Og fra den her position, så smider du her nedover. Lige præcis. Slipper nakken. Nakken er helt dejligt lang og tung. Sådan der. Så trækker du bare den stille og roligt ind. Og puster stille og roligt ud. Kom bare igen. Og giv slip i vejret. Ja, det er smukt, tak. Ja. Og puste. Yes. Og så kommer du langsomt, hvirvel for hvirvel, på udånding. Langsomt. Og så vejrtrækning undervejs. Giv tid. Indåndingen er lige så vigtig som udånding. Det er plads. Ja, sådan. Og på plads til indåndingen. Det var dejligt. Tak, siger vi. Og afspilling, yes. Cool. Release. Lad det. Så lige ned, indtil det er den sted til os. Så nu giv slip. Nu kommer skuldrene ud på plads i den næste udånding. Så lusker du nakken op på plads som det aller sidste. Nakkevæv for nakkevæv. Pust ud. Endnu mere ro på inden. Lad dig udenom. Ja, slip det. Der, ja, igen. Det er dejligt. Jeg er lidt stress på hende, ja. Jeg er træt, jeg er bare til 4. Pust det ud. Giv det den egen tid til at være i. Yes. Og en tid. Det er jo svimmel. Ja, jeg modtager for meget. Meget mere, end jeg er vant til. Bare lad det flyde op igennem. Stil det i hændelhullet. Og så giv slip på det. Der! Igen. Og så koble det med i din næste indånding, at du mærker forlængelsen i ryggen. Så du puster ud. Og når du så modtager indåndingen, så får du lige den connection. Og så får du den på det forlængelses. Ja. Den sidste gang. Yes, du er helt på. Så dejligt. Og tillad indåndingen. Og få den connected. Det er meget smukt det der. Vældig dejligt. Så der er én ting, jeg tænker, og det er, det er som om, at jeg kramper. Eller ikke kramper, men jeg er stadig ikke sådan blød. Lækker blød. Når du ånder ind. Ud. Når du ånder ud. Ja. Jeg synes, jeg fandt det nu i indåndingen. Eller udåndingen. Prøv at fløjte en gang på din udånding. Fløjt en sang, du kender. Slip. Release. Ja, godt mærke, det stopper en lille smule her. Kom en gang til. Og følg min hånd, normalt så er jeg lidt. Slip.
tror jeg, det ligger i din indånding. Fordi din indånding får, der er du sådan, jeg skal have nok, jeg skal have nok, jeg skal have nok. Ja. Så du trækker vejret oven på det, som mellemgulvet automatisk giver dig. Prøv slet ikke om at trække vejret. Mikkel må ikke. Mellemgulvet må gerne. Jeg tror, du har simpelthen for meget luft. Så når jeg egentlig er max, så vil jeg gerne have lidt Så tager du lige en tur. Okay, godt. Ja, okay. For jeg vil gerne gøre det godt. Ja. Så pust bare ud. Og så lige der, slik der, hvor jeg har min hånd. Slut. Ja. Slip, hvor jeg har min hånd. Ikke tage så hårdt fat i udåndingen, stille og roligt. Den her bevægelse er god. Ja. Jeg vil så gerne lægge dig ned på gulvet fra Ja, 2 minutter, men der er koldt. Nej. Jeg er en varm mand. En anden ting, jeg også tænker, det er, at indånding. Det kan være, det kommer. Det kan være, det kommer. Så det jeg gør nu, det er, at jeg forhindrer dig i at låse. Ja. Altså jeg kommer til at rode ned i dit mellemgulv. Yes. Ja. Du ånder ind her, dejligt. Og så bare puster på. Kan du mærke, du siger? Ja. Du puster ud. Så småt. Og så ånder du ind. Og så siger du. Så tager du en panik ekstra indånding. Ja. Og det er den, der låser dig. Ja. Ja, og det giver ikke mere eller hvad? Ingenting. Okay. Ingenting. Giv slip. Nå. Ja. Sådan. Igen. Slut. Ikke godt til midt i indåndingen. Der er luft herinde, Mikkel. Lad det her slippe. Der! Ja. Sådan der. Igen. Vente på mellemgulvet. Giver efter. Yeah. Og så er det også kunsten, når det så siger, og så der er modstand fra begyndelsen, så det ikke er, og så væk med 20%. Ja, men lige nu godt. Kan man sige, at det der er det primært vigtige, det er, at du ikke låser. Yes. Når det så ikke låser, så kan du begynde at sætte et hold på. Yes. Så og det er jo ryggen, der skal på arbejde, ikke? For Okay. at holde luften tilbage. Helt grundlæggende kan man sige, at det her område, det sørger for flow. Ja. De her muskler, der sidder her bagved, de sørger for tilbageholdet. På den måde strækker du elastikken. Okay. Det er meningen? Ja. Så det vil sige, hvis jeg kun arbejder her, som man jo typisk gør på første og andet år, eller det bliver lang tid, for at få det flow igennem, ikke? Så er der ikke så meget modstand på. Det er, når jeg så skal have en forlænget udånding, det vil sige, at jeg skal holde virkelig lang tid, så begynder de her muskler at træde i spil, som dem vi også bruger i ansættelserne, ikke? Jo. Og så på den måde bliver der skabt en antagonisme, altså en modsætning imellem jo, men jeg holder lige igen med min ryg. Ja. Den sidste gang her. Let go. Ja! Helt grundlæggende kan man sige, at du kan klare dig med at fylde en tredjedel op med lungerne. Det er alt rigeligt. Så kommer du op og sidde. Til du kan sidde bedst med ret ryg. Og så holde bare. Let go. Ja, nok. Ja. Man kan sige, at din vejrtrækning kan blive så dyb, som mellemgulvet er fleksibel til. Alt det andet, som du puster ovenpå, har du ingen fornøjelse af. Giver det mening? Igen. Ja. Og så kommer der også. Stille og roligt, du kan godt blive svimmel.
sværere, når du står op. Ja. Fordi så går præstationen i gang. Ja. Så stille og roligt. Og så stille og roligt lige efter. Der. Ja, åbne vinduer. Hold op. Det du så gør for at holde det mellemgulv fleksibelt, det er, at du laver små vip langsomt. Flyt. Det går alt for hurtigt. Hvor langsomt kan du... Ja. Yeah. Som om du står og bager, og du hiver i sådan noget surdej. Er det hårdt? Ja. Er det okay? Ja, det er godt. Du har for travlt, Philip? Ja. Og særlig udeordning, ikke? Så jo, særligt på indåndingen. Ja, indånding, det var det, jeg mener. Sæt dig ned på den her stol. Det gør det selv. Så. Ja, det er der. Langsomt, pervers langsomt, slow motion. Og vi har talt om det her før, fordi hvis jeg bare giver slip, så flosser det ud. Ja, men det man kan sige er, at hvis du har udfordringer med, at det låser her, så er du nødt til at slippe. Ja. Og så bagefter, så kan vi folde instrumentet ud muskulært. Men det her er nødt til at arbejde organisk. Og så stille og roligt. Og lidt mere. Så du siger til nogen, sig stille. Ja, nu bevæger det sig. How very nice. Og rolig indånding, dobbelt så lang indånding. Sådan. Yes, igen. Du har for travlt i din indånding, min ven. Du er en travl mand. Shut the front door. Ej, det løsner. Det løsner. Vi er. Så er det knop. Ah. Du kan blive bedt for at blive fyldt af helium, eller du kan tage til sakser i det. Så. Stille og roligt. Langsomt. Det er nice. Lige præcis. Nu sætter du lidt mere styring på udånden. Kun på udånden. Ja, så låser du. Hvad sker der, hvis du skal synge? Det er bedre. Langsomt.
Mikkel. Sådan. Kan du så være dobbelt så lang tid om indåndingen som udåndingen? Jeg tæller 4 på indåndingen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Puste. Giv slip, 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 slip. Igen. Slip, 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 slip. Ja, ja, ja. Igen. Nej. Ikke i hamse. Det må man ikke. Slut. Ja. Det er dejligt. Så lægger du hånden lige midt i mellemgulvet her. Hvis du tager fra din pelsbehåring og strækker hånden op, så er det her område, vi arbejder i. Og så laver du små vip i mellemgulvet, du siger. Og igen er indåndingen dobbelt så lang, så den siger 1, 2. 1, 2. 1, 2. Nu på 3. 1, 2, 3. 1, slip, slip, go. 1, 2, 3, bum. 1, 2, 3 på 4. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu vender vi det om. Så det vil sige matematik. Nu bliver udåndingen længere og indåndingen kortere. Så den siger, vi starter med 1 og 1. Udånding på 2. Indånding 1. Indånding 1. 1. Nu på 3. Slip. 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 4, og så nu. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vi er til det job der med the prayer. Det vil jeg sige, det er everyday practice for dig, Ja, at lave de her vejrtrækningsting. Ja. Hvis du kan finde en halv time, hvor du ikke skal være far. Vi har talt om det 1000 gange, det er jo bøn der. Det er jo modtaget. Ja, det er en bøn. Men det er svært, fordi man lever i en verden, der er lidt om. Ja, fuldstændig. Så det er et fuldstændig bevidst valg, man skal træffe. Ja, præcis. Vi sang med en meget dygtig svensk operasanger. En kvinde, Ja. som jo havde alt. Hun bliver gravid, men på det tidspunkt havde hun en stor karriere, og havde jo selvfølgelig sin uddannelse. Ikke? Så hun havde jo fuldstændig styr på alt det her. Men pludselig kan hun bare mærke, at der bliver mindre og mindre plads. Apropos det hernede, ikke? Ja. Så hun kunne ikke overpræstere, ligesom jeg gjorde. Ikke? Nej. Og var tvunget til at blive Ja. i jo der, hvor man skal. Ja. Hvor hun så netop opdager, der er altså til 100 år en dag. Ja. Så efter hun blev gravid, efter hun havde født, så er det bare sådan, altså, hun tænkte bare, det er for nemt. Ja. Altså selv sådan helt vanvittige partier, selvfølgelig skulle de indstudere. Ja, ja. Men altså, det var bare som om, der hun havde bare fundet et hav hernede, Ja. der bare var uudtømt. Ja. Så det er derfor, det er en tredjedel af lungerne fyldt op, er rigeligt til at synge en vældig lang frase. Ja. Ja. Altså, Ja. det er, hvordan du disponerer det, men det er klart, hvis du overfylder, så låser du dit mellemgulv, og så kan du faktisk ikke bruge det. Nej. Og så låser det. Ja. Så
Nå, tiden løber lystigt Ja, afsted. det er så godt. Nu giver vi dig lidt efter i knæ. Kom op og stå her. Og genfinder dine bløde knæ i lange bække. Og så åbner du munden. Og så kigger du bare lidt til højre her. Modsat skulder. Kommer ind igen i midten, åbner op. Og ind i midten åbner. Luk rundt om det kæmpe store hul. Tungen helt besætter i. 2, 3, træk vejret. 4 og 5, så 6 og 7 på 8. 9 og 10 byt over 1, træk vejret. 2 på 3, så 4 og 5, 6 og 7, 8, 9 og 10 byt over 1, og så 2 og 3, 4 og 5 og byt på 1, og så 2, 3, 4 og så 5, og lidt tungspidsen ind bag ved undertænden. Hej, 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 lidt dovent. Hej, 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 hej. Release, release, relax. Hej, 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 hej. Release, release, oh. Hej, hej, hej. Nu er der forårsrengøring. Hej, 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 hej. Så er det eksempel i dog. Åh. Hej, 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 hej. Giv slip, giv slip, giv slip. Hej, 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 hej. One more time. Hej, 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 En hej. lille smule mere efter ind ved ørerne. Og siger med den samme indre dårlige fornemmelse. Vil du have kaffe? Nej, det ville da være fantastisk. Det ville være meget flot. Kan du Prøv at ikke, se. måske kan hun tage en dyne eller en måtte eller et eller andet med ned. Et eller andet, der varmer. Et Så du tæppe kan eller ligge noget. ned på gulvet. Nå, så du kan ligge ned på gulvet, Rebecca. Det er lidt koldt på gulvet. Skal du have mælk i? Ja, tak. Mælk, tak. Det du gør, det er, at du gør ved nakken deroppe, og kan du slippe derinde i stedet for. Og kig på mig engang. Den er god.
skal mærke, er et lille boblende champagne mellem gulv her. Ja. Det er simpelthen så. Vut. Gør vi nu? Efter I hører, i stedet for at lægge nakken tilbage. Ellers skal vi tage det, når jeg kommer tilbage igen. Jeg har lige noget nu her klokken 1. Ja. Og så kommer Rebecca og Agnes klokken 2. Det er måske bedre i stedet for stress. Ja. Så lad os endelig, hvis du har, eller hvad, er vi done med opvarmning? Jeg er egentlig der, hvor jeg tænker, at du skal gang med at synge. Jamen lad os bare lige sætte den anden sang, Ja, skal vi ikke indtil sætte hun det kommer. Jo. Det gør vi.